Hej, jeg hedder Dorte. Jeg er indehaver af Center for Livskraft, og jeg har glædet mig til at lave den her film til dig som en introduktion af den 2-årige deltidsuddannelse i praktisk homøopati på min skole Center for Livskraft. Vi skriver 2026, og der er nye vinde og nye muligheder, fordi vi jo ganske enkelt er forskellige og lærer forskelligt og tager nye informationer ind på forskellig vis. Så har jeg valgt at give jer mulighed for at vælge imellem en uddannelse i praktisk homøopati, enten med live undervisning på hold, eller som selvstudier. Og det vil jeg gå lidt dybere ind i nu. Men allerførst så er praktisk homøopati godkendt som efteruddannelse af CTT, og det betyder, at hvis du er behandler og har brug for RAP-point, så kan du optjene 240 RAP-point ved at tage den her efteruddannelse. Men den her efteruddannelse er altså også et studie i sig selv, og et studie, der giver dig mulighed for at skrive homøopat på dit visitkort. På Center for Livskraft har jeg en helt, jeg tror jeg vil kalde det, unik og ny måde at betragte homøopatien på. Og alting udvikler sig i takt med, at vi får mere og mere indsigt i, hvordan kroppen fungerer, hvordan sindet fungerer, hvordan vores verden er bygget op. Og netop det er mit værdigrundlag, det er den dybeste indsigt i, at alt hvad vi gør er kommunikation, er bevidsthed, er udveksling, og det er med krop og med sind, det er med natur og miljø, det er med hinanden. Og homøopati er på mange måder den mest klimavenlige og naturopbyggende medicin, der findes. Den er i balance med naturen og miljøet, mikroorganismerne og os. Og i forhold til mikroorganismerne, så ved vi i dag, at de udgør et helt unikt kommunikationsinternet, eller hvad vi nu skal kalde det, i os og imellem os og naturen. Der er en hel masse signalstoffer, der kører frem og tilbage mellem os og de her mikroorganismer. Og jeg ser for eksempel klodens sundhed og de ting, der bliver italesat som klimaudfordringer, ser jeg det lidt som, at det er jorden, der har feber, fordi at der ikke er den dybe balance længere i de her mikroorganismers evne til at kommunikere på tværs igennem de forskellige arter og mellem de forskellige arter. Så natur, mennesker og klode lider, når kommunikationen fra og til mikroorganismeplan er helt eller delvis brudt eller forvrænget, fordi det der sker i jorden, det sker også i os. Og det har betydning, hvordan vi lever og hvad vi spiser og hvad vi drikker og hvad vi vælger at købe i supermarkedet og hvilken medicin vi vælger at tage. Og hvis vi skal have helet os selv, og hvis vi skal have helet kloden, jamen så er vi nødt til at starte med os selv, og vi er nødt til at starte med de ting, vi rent faktisk kan gøre noget ved. Og det er at genoprette kommunikationen i os selv, og genoprette kommunikationen fra os selv og til naturen, og så også få vores ageren, vores måde at behandle naturen på, for få skabt en anden måde at gøre det på. Vi skal med andre ord have genoprettet kommunikationen, for alt vi gør er en kommunikation med kroppen. Og det handler ikke kun om at forebygge sygdom, det handler om at få det bedste liv overhovedet, sådan at vi fra ånd og sjæl kan køre ind i livet og være her sunde og raske med alt hvad vi er og alt hvad vi har for ånden og lige ind i det fysiske, sådan helt ind på jorden, hvor at vi er skabende blot ved at være til. Det her, det er en unik uddannelse og et helt nyt samlende perspektiv på homøopati. Jeg kalder det for broen imellem naturens homøopatiske have og vores sundhed. Men det er set fra, når man sidder som elev på min skole, eller elev på min skole, så vil man opleve det på en måde, som at man får nogle redskaber
til at kan bygge den her bro med. Og dermed kan bidrage til at skabe en helhed og en balance i mennesker og i os selv og i naturen. For homøopati kan faktisk bruges hele vejen rundt, og bliver også nu eksperimenteret med og bliver brugt i landbrug, for eksempel til heling af den jord, der er blevet ødelagt af glyfosat. Det er jo i sig selv meget interessant, og noget som jeg holder øje med hele tiden næsten. Hvad sker der i den homøopatiske verden, men hvad sker der også ind på forskningssiderne, og hvad har vi af alle nye indsigter og forståelser til, hvordan vi bygger den her bro med homøopatien. Og vi kan faktisk bruge homøopatien stort set over hele linjen, hvor at der er en ubalance i kommunikationen. Grundlæggende så starter uddannelsen med en forståelse for de to veje ind, fordi det er to perspektiver, som vi opererer med i vores hverdag, sådan helt nede på jorden, at vi i klinikken, i vores møde med de mennesker, der kommer til os for at få hjælp, har det, jeg kalder for naturens spor som regel dybt inde, men vi lever i en verden, der er bygget op omkring det konventionelle spor. Og det er to veje, det er to perspektiver, og de er dybt i vores indre også et fundament for vores indre fortællinger om vores sundhed og vores sind og vores krop. Hvad er det, vi kan gøre for at få rettet op på nogle ting? Så det konventionelle spor er skabt ud fra naturvidenskaben, ud fra dem, der besluttede sig for ikke kun at forlade sig på vor herre, men også at finde ud af, hvordan tingene rent faktisk hang sammen, hvordan kroppen var bygget op, og hvordan hvad er en knogle, og hvad er en celle, og hvad består hudens lag af, og så videre. Alt det er naturvidenskab. Naturvidenskaben, det er også studiet ind i selve naturen, og hvordan den er bygget op. Og der er meget forskning, og der er meget observation, og der er meget statistik, men der er også erfaring. Men der er også der er kommet meget sådan detaljer og adskilte dele ind. Og der er sådan meget detaljenørderi og mikroprocesser i det her perspektiv. Og der er også kommet det, jeg kalder for en art kamp imod kroppen, fordi at man meget ofte bruger for eksempel den medicin, der bliver udviklet til det, man opdager. For eksempel, når man kigger ind i cellerne og finder ud af, at okay, vi har nogle cellefunktioner. Vi har for eksempel noget, der opbygger energi, vi har også noget, der opbygger proteiner, og så har vi noget, der kan skabe nogle inflammationstilstande, der kan ske et eller andet, som går galt der. Der kan ske noget med for eksempel opbygningen af kapillærer til nogle celler, som ikke burde have haft blod, fordi at de ikke er sunde og raske, og derfor vil kroppen, en sund krop, vil aldrig nogensinde sende blod til celler, som ikke er levedygtige, men en syg krop eller en krop i ubalance kan finde på at gøre alt muligt. Og så går man ind og blokerer signalet, fordi man har fundet ud af, hvad det er, der skal blokere det der signal, der får blodet for eksempel hen til kræftceller. Og det er sådan det er bare sådan en lille ting, som jeg lige vælger at tage frem her for at beskrive for jer, at der går man ind og giver kroppen skylden for, at man er syg, og så går man ind og blokerer nogle signaler, i stedet for at ændre på den grundlæggende tilstand inde bagved, som forårsager hele misæren, så går man ind og blokerer signalerne. Og det er så her, hvor vi ligesom kan komme på banen med naturens spor. Og naturens spor er observation og erfaring, det er forskning, men det er et helhedsperspektiv, hvor vi kigger på hele tilstanden. Vi kan stadigvæk bruge vores midler til at hele ind i processer og væv og signaler, altså ind i nogle forholdsvis små detaljer, men de midler vi bruger har en helt anden helhedsorienteret virkning ind i kroppen. Og så kigger vi også ind på, at det nytter jo ikke noget at tage medicin til en sygdom, hvis det der forårsager sygdommen for eksempel udspringer af en eller anden måde man lever på, at man så bare bliver ved med at leve som man plejer, så man tager pillen og så bliver man ved med at leve som man plejer. Det er sådan, det er måske ikke lige det vi skal, måske skal vi også kigge på, at det vi gør, måden vi lever på, også har en konsekvens. Der er en årsag og virkning i det, og hvis vi kan gå ind og få den helhed på, jamen skal kosten ændres, skal levevisen ændres på en anden vis, skal tankerne og de indre fortællinger om sundhed og sind og krop endda måske også
forvandles eller have mulighed for at gøre det. Og se, der er homøopatien så stærk, at den faktisk går ind både og heler det fysiske, men også heler de tankeprocesser og de følelsesmæssige aspekter, som kan være til stede i de forskellige ubalancer, som en helhedsdel af de forskellige ubalancer. Men vi har også i naturens spor mulighed for at gå ind og blokere for nogle signaler. Vi kan også ophæve det igen. Og det er der, hvor at den her helt nye indsigt i homøopatien, som jeg har med på praktisk homøopati, det er helt unikt. Jeg har ikke set andre lærere og uddannelser, der har det her perspektiv med. For det handler om virkningsvejene ind i kroppen, og hvordan vi bruger homøopatien målrettet. Fordi vi har stadigvæk, mange mennesker, der kommer til os, har stadigvæk medicin fra det konventionelle spor, som de har brug for. Og så skal vi ikke som behandlere og som homøopater, eller som andre behandlere, gå ind og sige til dem, at det skal de lade være med. Mennesker må aldrig gå imod deres egne værdier, eller de dybere mønstre eller valg, de har i det øjeblik, fordi så er det, de kæmper med sig selv. Og det er vores opgave som behandlere, i stedet for at finde de midler, der støtter op om deres proces, som kan hele bagom, uden at ødelægge lægemedicinens effekt og virkning, men måske kan gå ind og hjælpe på nogle af bivirkningerne. Så det er noget af det, som jeg har fokus på. Og for at man kan gøre det, så skal man vide, hvordan medicinens virkning er ind i kroppen. Ikke kun lægemedicinens virkning, men også det homøopatiske præparats virkning. Hvordan virker det ind? Og det gælder uanset hvilken gruppe af midler de kommer fra. For de kommer fra flere forskellige grupper. Mere om det lige om lidt. Så det her er altså en unik uddannelse med et helt nyt samlende perspektiv. Fordi jeg kaster ikke alt det vi har lært inden for homøopatien, det klassiske osv., det kaster jeg overhovedet ikke væk. Men jeg bygger videre på den viden vi har i forvejen. Okay, jeg har kastet nogle af dogmerne ud af døren. Nogle af de mere, hvad skal vi kalde det, kvindenedgørende lighedssymptomer har jeg fået kastet ud af døren. Og så har jeg i stedet for fokuseret på virkningsvejen ind. Fordi at hvert middel er ikke kun et symptombillede i sin ren form, det er også virkningsvejen ind i kroppen. Det hele er summen af en helhed af det unikke mennesker. Det betyder, at den her kommunikation og hvordan vi udvælger midlet også handler om, hvad er det for et menneske, vi står overfor? Hvad er det for en tilstand, det menneske har? Hvordan kommunikerer det menneske? Og hvordan finder vi de midler, der både kombinerer virkningsvejen ind i kroppen med kommunikationen til det menneske? Så det vi giver, det er naturens visdom og sjæl, det er bevidsthed i hver eneste middel, og det er til genopretning af det her menneskes balance. Så det man får her på praktisk homøopatiuddannelsen, det er altså et helt nyt samlende perspektiv, og det betyder også, at selvom at du måske har lært homøopati i forvejen, enten klassisk eller andet, eller har lært moderne homøopati, måske med fokus på forskellige brands eller andet, det her det er branduafhængigt. På praktisk homøopati går vi ikke ind i de forskellige mærker og brands, vi går ind i midlerne og deres substans. Og det er altså virkningsvejen ind i kroppen, der er helt unik. Og hvordan finder jeg så den? Jamen det gør jeg igennem forskning, ved at dykke ned i, og den ligger til rådighed for os alle sammen, hvis man kan lidt udenlandsk, som jeg kan, så ligger den til rådighed på engelsk, den ligger til rådighed på fransk og spansk og tysk, og så kan man gå ind og hente alle de forskellige informationer om, hvordan virker kobber ind i kroppen. Hvad er det helt specifikt for nogle forskellige veje, som kobber tager, og hvad hjælper den kroppen med? Og hvad er det så, det homøopatiske præparat kobber cuprum gør? Bare for at tage et eksempel. Så virkningsvejene ind i kroppen får man altså her bygget ovenpå de klassiske symptombilleder, som enten er lige helbred og lige, eller lignende helbred og lignende. Det skal jeg nok uddybe meget mere på uddannelsen, hvad det er. Og så et samspil med øvrige midler og nutrienter og levevis, som også hænger sammen med
den sidste del af uddannelsen, som er behandlingsplaner med fokus på forskellige typer af ubalancer og mennesketyper og tilstande. Altså jeg synes jo, det er meget spændende hver eneste gang, jeg dykker ned i det. Så det du får, det er undervisning 3 timer om ugen. Noget er optaget og skal ses før live gennemgang, hvis det er live, og så er det jo en anden løbende, det udpensler jeg lige om lidt, hvad er forskellen på, når man er på livehold, eller når man tager selvstudier. Og alt det optages, og det er 1 aften om ugen, og på selvstudieforløbet, der udleveres materiale løbende og i tæt dialog med underviser. Og det man får, det er 4 bind Materia Medica på dansk, som sagt, der udleveres løbende, og det er et meget praktisk digitalt opslagsværk med praktiske redskaber til at finde og forstå midlernes virkning i krop og sjæl, med helende, nærende, immunstyrkende eller rensende effekt, eller hvad det nu er for en effekt, som de har. For de går faktisk meget bredt ind omkring kroppens selvhelbredende kræfter, og dem er der mange af, og dem skal jeg også nok komme dybere ind på, hvad det er for nogle selvhelbredende kræfter, vi egentlig har. For det er ikke kun immunsystemet, der er mange flere selvhelbredende systemer i os. Man får indblik i ca. 144 midler, og det der er med praktisk homøopati, det er, fordi det er et digitalt kompendium i 4 bind, og det er det bedste fra homøopatiens have eller naturens apotek, så kan jeg sige, at listen den er faktisk ikke konstant. Der kan komme nye midler til hen ad vejen, og så vil man som elev på skolen, eller tidligere elev på skolen, der har gennemført uddannelsen, få et opdateret Materia Medica med link til de midler, der er kommet nyt til, med en ny gennemgang osv. af de nye midler. Og det er UB, altså uden beregning. Når man først har været igennem det her, så får man den der løbende opdatering. Og så er der en dyb gennemgang her af homøopatiens virkelige virkning. Ikke den, som der er clickbait overskrifter på sociale medier, men hvordan den virkelig virker. Man lærer noget om fremstillingsmetoderne og midlerne og deres forskelle. Og når der står ø i parentes her, så er det fordi det er en kode for grundsubstansen, som vi laver homøopatien ud fra. Hvordan bliver den lavet? Man får redskaber til at finde sin viden frem, ud fra virkningen ind i kroppen, fra forskning til homøopati. På selve uddannelsen er der ingen afleveringsopgaver, men cirka 1 times forberedelse til hver gang til liveundervisningen, og når det er selvstudier, jamen så er den forberedelse også ekstra ud over de 3 pensumtimer, som der er for hver uge. Der er en afsluttende eksamen, og der er 240 rap, hvis man vil bruge dem, der svarer til de 240 undervisningstimer. Og dit udgangspunkt kan jo være forskellige fra andre studerende, og jeg har simpelthen tid til at få alle med. Og det gælder uanset om det er liveundervisningen, eller om det er selvstudierne. Så skal jeg nok få dig med. Hvis der er noget, du ikke forstår, så er jeg til rådighed for at uddybe og svare på spørgsmål. Så i forhold til den afsluttende eksamen, så er den med i prisen, når det er liveundervisning. Men hvis man tager selvstudierne, så er den ikke med i prisen. Der vil være et eksamensgebyr, hvis man ønsker det. Så man kan simpelthen tage selvstudierne bare for sin egen skyld, hvis det er en viden, man gerne vil have. Og så kan man jo senere hen gå til det igen og sige, nu vil jeg faktisk gerne have min eksamen. Og der er censor på. Det er en eksamen, der består af en skriftlig afleveringsopgave og så en mundtlig gennemgang af den. Så uddannelsens forløb og pensum, jamen pensum er jo sådan noget, en viden, når man bygger viden på, så det er sådan en blok for blok, men ofte i forskellige farver, og det betyder også, at vi har fag, men en undervisningstime kan godt bestå af flere fag. Det er overlappende viden, der flettes naturligt ind i undervisningens gennemgang af midler og virkning ind i kroppen. Og det, som man får med, det er forskning ind i planter, mineraler, medicin, også næringsstoffer, anvendelse og indtagelse,
frekvenser og energi og potensernes vej ind i kroppen. Hvad er forskellen på frekvenserne, altså hvilken kanal kommunikerer man på, og hvad er den forventede virkning. Vi kigger ind i sygdomme og ubalancer, kroppens anatomi, og der er også patologi med. Og jeg har en elev nu og her, som er sygeplejerske, og hun var lidt paf faktisk, fordi at hun fik mere at vide her, end hun gjorde på sin uddannelse i sin tid, omkring mere specifikt de 3 typer af calciumhæmostaser, der findes, der går ind i kroppen. Så sådan nogle ting får man også med. Og så er det jo, husk på, at det er optaget, så det vil sige, at du kan vende tilbage til det igen og igen. Så hvis der er nogle passager, du måske ikke lige fangede i første omgang, så kan du vende tilbage til det. Så vi går tilbage, altså vores udgangspunkt, fundament, mit fundament er også klassisk homøopati. Det har jeg studeret selv i udlandet på en variation af forskellige skoler, og det har jeg valgt at gøre, fordi jeg kan sprog, og fordi at jeg måske synes, at den danske uddannelse, der har været her i sin tid, har været sådan lidt for meget i en boks, sådan tror jeg vil udtrykke det. Den havde jeg lidt svært ved at være i. Så jeg fandt min viden på andre skoler rundt omkring i verden. Så klassisk homøopati, fundamentet, bygger på derfra. Du får en helhedsforståelse af hver eneste middel. Klassisk, moderne anvendelse. Moderne betyder, at man sætter flere midler sammen. Men man behøver jo ikke, når man har lært praktisk homøopati, at gå til de midler, der står på hylden derude. Man kan selv sammensætte de midler, som man har brug for. Det lærer man. Så det er den moderne anvendelse, jeg går ind i. Potenser, virkningen ind i kroppen, sammenstilles med nutidig forskning ind i de præparater, der bruges. Så der forskes for eksempel i forskellige urter i den her tid rigtig meget, og det har jeg med i uddannelsen. Fra gang til gang, der udvides redskaberne til at finde midlerne. Vi bygger på skridt for skridt, stille og roligt, dyb indånding, vi har tid nok, og så matcher vi dem med mennesket, stille og roligt, der er tid nok. Du lærer at læse menneskers sygdomsbillede og historik og vælge årsagsbehandling af tilstande, og der er midler fra alle hylder, og indsigt i at kombinere dem, og også læse de komplekse midler, der findes i handlen. For nogle af dem kan måske godt anvendes i nogle sammenhænge, men man skal kunne læse dem og vide, hvad de rent faktisk indeholder, fordi nogle af dem er bredspektrede, og nogle er smalspektrede, og nogle er i forskellige potenser, og nogle er sat sammen efter nogle helt andre principper. Så det skal man vide, hvad forskellen er. Og så lærer du selvfølgelig også teknikkerne bag ved fremstillingen. Så når du er på livehold, rent praktisk, de første 4 gange, der mødes vi live på Moodle, og det gør vi 3 lektioner første gang, de første 4 gange. Og der er undervisning fra 19 til 21.45, men jeg har lagt tiden til kl. 22, og det har jeg gjort, fordi at der næsten altid er spørgsmål, så dem har vi også tid til at tage. Al undervisning optages inde i Moodle og er tilgængelig 12 måneder efter liveoptagelsen. Det vil sige, at du kan blive ved med at vende tilbage til det og høre det igen. Når jeg underviser i Moodle, så har vi på skærmen mulighed for både at skrive noter, og ligesom man har en tavle, så det er sådan rent praktisk meget visuelt. Og det er jo ikke, og det er så ikke dem, der vises på selvstudierne, det er noget andet. Det kommer jeg ind på lige om lidt. Det er kun deltagere på livehold, der har adgang til at høre lærer og egne svar og den der udveksling og pingpong, som vi har i liveundervisningen. Og derefter, når vi har haft de første 4 gange, så får du derfra en optaget middelgennemgang og opgaver til hver gang. Og det bliver udleveret som en optagelse, hvor der ligger link inde i Materia Medica. Så hvis du skal lære om calcium for eksempel i homøopatisk form, så får du lige præcis calciumsiderne udleveret som en digital pdf med et link til optagelsen og gennemgangen af det middel. Og det skal høres, og i slutningen af den film, jamen der er der en opgave, som du noterer ned, og som du forbereder dig efter. Og det er så derudfra, at liveundervisningen foregår næste gang. Og så vil liveundervisningen være fra 19 til 20.45. Og den optagede middelgennemgang er altså en integreret del af det digitale kompendium, og vil altid være tilgængelig.
Det synes jeg faktisk er ret fedt, hvis jeg nu skal sige det sådan lige. Det kan jeg godt blive lidt begejstret over, at vi har de muligheder i vores tid. Hvis det er selvstudier, så er al undervisning optaget. Og det er meget struktureret, opdelt i fag, emner, middelgennemgang og gennemgang af opgaver. Optagelserne ligger som link i Materia Medicaen, som udleveres løbende i Moodle. Og middelgennemgang er en del af din Materia Medica, nøjagtigt ligesom hvis det var liveundervisning, og de slettes ikke under nogen omstændigheder. Optagelserne af undervisningen er tilgængelige, indtil du er færdig. Og jeg lader det som regel ligge. Jeg tænker, jeg lader det ligge et halvt år efter, sådan at man kan gå tilbage til det, og så høre det igen. Og sådan rent praktisk, så når man melder sig på selvstudierne, så får du et skema og en struktur, som du får udleveret hen ad vejen efter aftale med skolen, mig, tilpasset din rytme. Det vil sige, at du siger til, når du er klar til den næste opgave, den næste uge, eller hvad du vil. Jeg opdeler det i 4 semestre og i undervisningsuger, også på selvstudierne, med samlet 3 undervisningstimer per uge. Så når du starter, så får du den første måned, og det er 4 gange. Og så når du er færdig med dem, så får du den næste måned, og det er 4 gange, og så fremdeles. Så det er den måde, som det er opdelt på. Og så har du mulighed for, og det kan du læse mere om inde på skolens hjemmeside, www.center-for-livskraft.dk. Der kan du læse mere specifikt, hvordan du gør det. Der er også, hvor mange timer, der er inkorporeret, hvor du kan stille mig nogle spørgsmål og få en 1-til-1 med din lærer. Det har du også, hvor vi går live 1-til-1. Her er så lige et kig ind i kompendiet, dog kun forsiden til midlet her, som er Belladonna, et af mine yndlingsmidler. Hvordan jeg opdeler forsiden. De her bogstavkoder her, det er kropsområder, gruppekoder kalder jeg dem. Så det fortæller for eksempel, at Belladonna er et tilstandsmiddel, et nervemiddel, et kvindemiddel, et kirtelmiddel, et hudmiddel og et psykemiddel og et immunforsvarshelende middel. Så vi har det, jeg kalder for et ret bredt middel i Belladonna. Der er mange, som bruger homøopati sådan i husapoteket, der kun bruger Belladonna som et middel, der går ind på halsbetændelse eller mandelbetændelse. Men Belladonna i forskellige frekvenser går faktisk også ind i hele nervesystemet. Og det ved vi, fordi at det består af forskellige alkaloider, der har forskellig betydning, og man kan se, at måden, som Belladonna simpelthen virker på, det er en virkningsvejende ind igennem nervesystemet. Og det er der, det bliver interessant som homøopatisk middel. Og det bliver jo selvfølgelig uddybet meget mere på uddannelsen, og det gør hver eneste plante. Og hvad er det så for nogle midler, vi kigger ind i? Det er de 4 bind Materia Medica, viser jeg det. Vi har naturmidlerne, det er de ugiftige fra planter og mikroverdenen og organmidler. Vi har giftige naturmidler fra dyr og planter, hvor Belladonna hører til. Og så har vi mineraler og cellesalte. Og det er blandt andet grundstoffer og mineraler, der også er noget, man spiser, altså som sporstoffer og makromineraler. Og så er der også kemiske kompleksmidler og mere giftige substanser i den gruppe der. Og det første bind, det kalder jeg for visdomsporten. Det er der, hvor jeg samler indsigterne i, hvordan homøopati virkelig virker, og så fremdeles virkningsvejene overordnet ind i kroppen, og hvordan man balancerer, og med mennesketyper osv. Der er en hel masse emner i det. Så der samler jeg ligesom det generelle, kan man sige. Og så har jeg også et stikordsregister. Og det stikordsregister bruger man ganske enkelt til at slå op under symptomer eller diagnoser. Og så vil der være en hel række af muligheder. Så på den måde kan man hurtigt finde ind til et middel, man skal bruge. Men der er også gruppekoder, som man går ind og slår op efter. Hvis man nu skal finde midler, der specifikt går ind på leverens sundhed, jamen så kan det lige så vel være gruppekoderne, som man bruger til det.
Så der er de muligheder. Når du så er færdig, hvad kan du bruge det til? Ja, når du er færdig, så har du taget en uddannelse i homøopati, der er helt ny og unik. Det er ligesom den nye viden, der bliver bygget oven på den gamle, efter at det gamle, der ikke længere kan bruges, er sorteret fra. Du er homøopat, og du kan starte homøopatisk klinik, eller bruge det homøopatiske redskab med andre helende behandlinger. Du kan hjælpe mennesker med remedier, der i de fleste tilfælde kan få has på grundårsagen til deres ubalance. Og du lærer at se mennesker, som de er, og se udenom dine egne filtre. Det er så meget givende og i balance. Jeg kan ikke lade være med også at inspirere til, hvordan vi møder hinanden, hvordan vi snakker til hinanden. Så det er ret, jeg synes det er ret fantastisk, det her redskab. Og så kan man spørge sig selv, jamen har du evner til det? Jamen, jeg vil sige det på den måde, at det skal du jo ligesom selv prøve at forholde dig til, men du er velkommen til at kontakte mig og få en snak om, hvorvidt studiet er noget for dig. Det bygger mange broer, så uanset næsten din sundhedsmæssige baggrund, hvis du har den, så kan du være med, uanset om den er lille, bred eller smal eller dyb, uanset om du har gået på universitetet, eller du blot virkelig interesserer dig for homøopati og gerne vil lære noget mere, så kan den her uddannelse give dig noget. Et unikt redskab, som du kan tage med. Du vil undervejs blive præsenteret for en række af ubalancer, så det er hensigtsmæssigt, at du har et vist kendskab i forvejen til kroppens funktioner og hvad den kan fejle. Men det er et stort emne, og det du ikke ved endnu, det kan du også lære undervejs. Vi tager det skridt for skridt. Alt efter hvor du står, kan det kan være hensigtsmæssigt for dig at tage en grundlæggende introduktion i anatomi, fysiologi og sygdomslære. Men ræk ud og få en snak om, hvorvidt studiet kan være noget for dig, så skal jeg nok være fuldkommen ærlig i det, fordi jeg har ikke nogen interesse i at få nogen med, som ikke kan få noget ud af det. Men har du en grundlæggende glæde, en længsel efter at lære det her, så er jeg ret sikker på, at det er noget for dig. Så hvis du ringer direkte, så læg en besked, så ringer jeg tilbage. Og du kan også sende en sms, og lige skrive, at du gerne vil ringes op vedrørende studiet, så ringer jeg også til dig. Så ræk ud, hvis du føler den her glæde boblende, og måske en længsel efter at lære det her. Og ved, at selvom at det er 2 år, og det er stort, jamen så er det 1 aften om ugen, og det er skridt for skridt, og der er tid. I forhold til datoer, pris og betaling, så fremgår datoerne af skolens webside, og det gør priserne også. Og du kan vælge imellem holdundervisning live og selvstudier. Der er flere muligheder for betalingsintervaller, og prisen varierer alt efter om det er hold selvstudier, om du vil betale i rater eller på én gang. Der er et eksempel her, at priserne de er i 2026 fra 45.500, og det gælder for selvstudier med start i 26, og det er, hvor beløbet bliver betalt på én gang. Fra 2027 så stiger prisen, så hører du den her film efter 2026, så hop lige ind og tjek skolens webside. Jeg vil dog lige fortælle, at indbetalte beløb, det refunderes ikke. Men hvis det er sådan, at der sker noget force majeure i dit liv eller noget andet, så er jeg til at snakke med, så du får din uddannelse. Der er kun tilbage at sige, at jeg glæder mig til at undervise dig, hvis du kommer med. Og jeg hedder Dorte. Og tak fordi du så med på den her film.